Ja, Becca, til at starte med, kan du ikke lige sætte nogle ord på, hvorfor det er så fedt at gå på BG håndbold efter skolen? Det er jo en kæmpe oplevelse, at man får en masse gode venner og veninder, og samtidig så udvikler man sig selvfølgelig håndboldmæssigt. Så det er bare et dejligt sted at være. Men helt personligt, hvorfor har du så valgt håndbold inden? Jeg har altid spillet håndbold i 8 år, tror jeg snart, så det var bare det, jeg skulle. Hvor meget håndbold træner jeg om ugen? Vi har 3 pas, og så har jeg noget ekstra håndbold, så 4 pas om ugen. Det er til at følge med til? Ja, det er det. Og det at gå på håndboldlinjen, hvad er det allervigtigste, du kan se med derfra? Det at prøve at spille med nogle nye, og skulle rette ind efter det. Nu har jeg altid spillet med de samme, så der skal man til at spille på en anden måde, og måske har man en anden rolle på holdet, og det tror jeg er vigtigt for ens udvikling. Kan du sætte nogle ord på det kammeratskab, I også har på skolen? Altså det er jo klart, når man er sådan en stor skole, så er der en kæmpe gejst, og der er et kæmpe fællesskab, og det er bare rigtig lækkert at være en del af. Så det er helt klart noget, du kan anbefale til andre? Ja, det er det. Det synes jeg. Til allersidst, når du engang stopper på skolen her, hvad vil du så tænke tilbage på? De mange oplevelser og de dejlige mennesker. Bare det sociale ved det. Det har været rigtig godt. Så du kommer til at savne det til den tid? Ja, det gør jeg. Rigtig meget.